please lad være med at spørge, har vi overhovedet brug for det her? Har du oplevet diskrimination? Fordi ja, det har vi. Det her, det er jo virkelig noget, der driver mig. Engang var aktivisme lige med besættelser, barrikader og bare bryster. Men hvad med nu? Nu er jeg en bulle og feminist. Og hvorfor gør man det? Jeg hedder Sofie Riise Nors, og jeg er forfatter, foredragsholder, feminist og tv-vært. Hjerteligt velkommen til Sexmagasinet. Helt fundamentalt så er piger, kvinder, femininitet jo seksualiseret under patriarkatet. En af de første møder, jeg havde med det her, det var faktisk allerede, da jeg var 13. Der var jeg begyndt at ungarbejde. Og på dag 1, jeg startede dernede, og jeg var altså 13, der var der en af mændene, der smækkede mig i numsen med sin avis. Og de her krænkelser, de fortsatte. Alle os ungarbejdere, vi havde de samme oplevelser. Og vi besluttede os så for at gå til vores chef. Og da han hørte om alle de her historier, så var reaktionen bare, ej, hvis det der det er rigtigt, så er det altså bare kærligt ment. Det skulle vi ikke tage så tungt. På et eller andet tidspunkt, der sagde jeg ligesom bare klik, og så havde jeg bare brug for at forstå. Vi pauser lige. For historisk set har kvinder skulle kræve sin ret til mange ting på områder lige fra uddannelse til job og løn. Her er tre eksempler. Demokratiet bliver indført i 1849. Hvor demokratisk det er, det kan man selvfølgelig begynde at diskutere. Men der går lige 66 år, inden kvinderne får stemmeret. De flestes dagligdag foregår dog stadig hjemme med børn, mad og vasketøj. Tørt røv ned på mine unge. Indtil kvinderne efter 2. verdenskrig kommer ind på arbejdsmarkedet. Og så kommer banderne for alvor frem. For lige ret og lige løn. Rødstrømperne kæmper for lige løn, fri abort og gør op med de gængse mande- og kvinderoller. Alle arbejdsgiver, der ikke betaler lige løn, kan vente vores besøg. De afholder kvindelejre, smider BH'en og vil frigøre sig fra tidens kvindeidealer. Kvinder skal være så også tykke og så også tynde. Og ja, der er sket rigtig meget siden da. Men tilbage til nutiden. For kvindekampen bliver ved. Lige nu der sidder jeg og arbejder på et illustreret essay for Femina. Så jeg fik bare sådan et ustoppeligt drive, hvor jeg bare havde brug for altså både undersøge, hvad det var for nogle strukturer, hvad min egen rolle var, men også at gøre op med dem. Nu er jeg en bulle og feminist samtidig. Det kan nemlig godt lade sig gøre. Altså jeg laver memes, og jeg tegner, og jeg skriver. Det hele er jo et eller andet sted aktivisme. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvad jeg ellers skulle lave. Når man er feminist som jeg, bliver man ofte spurgt om, har vi brug for feminisme? Please lad være med at spørge. Man skal altså have levet under en sten, hvis man stadig ikke forstår, at alle kvinder har oplevet sexisme, og at vi har brug for feminisme. Det her, det er jo virkelig noget, der driver mig. Hvis man bliver ved med at stille de her spørgsmål, så bliver vi ved med at starte på level 0. Og hvad så med dem, der ikke forstår det? Hvis jeg skulle tage ansvar for, at alle, som simpelthen ikke forstår, hvorfor vi har feminisme, så ville det være det eneste, jeg gjorde. Og et eller andet sted, altså så synes jeg også lidt, at det er folks eget ansvar, hvis der er noget, de ikke forstår. Ja, hvis du ikke skaber dig, så er du usynlig, og så snart du bliver synlig, så fylder du allerede for meget. Ja. Og så skaber du dig. Mit fokus i min feminisme, det er at tale til ligesindede. Det er dem, jeg gerne vil nå. Fordi det er dem, jeg er interesseret i at lære sammen med og at vokse sammen med. Det håber jeg, folk kan få noget ud af.